Ja, det er rigtig tilbage, når du ja. Vasker nu. Ja. Men jeg ved ikke, hvor der de flyver sig. Nå. Er det ikke to hænder? Er det? Nå. Ja. Det kan godt være svært engang. Ja, det er også et overtal af hænder her. Så det er en pride hænder. Ej, men det er helt vildt, det der. Det er rigtig sjovt. Ja.